TV-aftalen, så allerede der, så burde man måske også endnu en gang sætte et spørgsmålstegn, men er den nu så god? Det synes jeg ikke i hvert fald. Så, og det europæiske LO, som sagt, de er på barrikaderne. Der har lige været store massedemonstrationer i Tyskland med over 300.000 fremmødte. Og jeg tror på Rådhuspladsen, der var det hele 8, der var mødt op. Så der kan man se sådan lidt, okay. Og medierne, jamen, de er måske lidt præget af vores regering, af hvad de siger. Det synes jeg i hvert fald, jeg har fået et rimelig godt indblik i. Og det er også derfor, i hvert fald i 3F og i hvert fald 3F Frederiksborg, der prøver vi at gøre rigtig opmærksom på det her problem. Og netop få vores politikere til at tage afstand. Vi har fundet ud af, at vi skal aflevere 1% af kommunernes driftsbudget ind til staten. Og så får vi nogle af dem tilbage, formodentlig nogen vi skulle have haft alligevel. Og dermed er der flere penge til jægerfly og andre fornøjelser inde i statsbudgettet. Det vil betyde nedskæringer i kommunerne overalt, som er endnu værre end det, vi har set indtil videre. Derfor er der en hel masse gode foreninger, det er både handicapforeninger og andre brugerforeninger, det er fagforeninger, der er gået sammen om at gøre den 12. maj til en protestdag. Her i Hillerød-området, der gør vi det på den måde, at vi er nede i gaden og inviterer folk til at komme ned og være sammen med os nede i Slotsgade og på torvet og oppe ved stationen den 12. maj fra kl. 15 til 18. Der bliver sat annoncer i aviserne, som fortæller noget om, hvad det drejer sig om. Og det bedste, hvis man vil have en hel masse information, det er at gå ind på nettet og skrive velfærdsinitiativ.dk. Der er også løbesedler og alt sådan noget, som er klar. Vi har ikke fået lavet noget til i dag, og man skal også passe på, at man ikke blander tingene sammen. Men der er altså ikke ret længe, til vi har en kampdag igen, hvor vi skal på gaden og prøve at påvirke. Det er jo sådan, at selv borgerlige borgmester, blandt andet vores her i Hillerød, er modstander af det her omprioriteringsbidrag, nu har jeg ellers lært at sige det. Er modstander af det, fordi vi har skåret ikke, vi finder ikke knoglerne nu, det går bare ikke. Men 12. maj ses vi forhåbentligvis igen. Nede i Slotsgade, alle der vil være med til at dele ud op på stationen, må meget gerne henvende sig. Men det kommer der mere om. Nu er det 1. maj, og nu er musikken ved at være klar. Over fronten, hvid og bred, den skal ungdommen himle og mene. Den skal knuse, hver grænserne sned. Den var forrest, det fredelige færden. Den var forrest i stormklokkens klemme. Den er banen, der favner hele verden. I dens folder er fremtidens gemme. Ungdommen nu til dags. Hvad fanden har de gang i, går ud fra, at nogle af jer tænker en gang imellem. I, der har kæmpet i lang tid, I har bygget et samfund op til os, der gør, at de fleste i min generation kan blive til, hvad vi vil. I har bygget et samfund op med sygesikring, SU og plads til de store drømme. I har sikret ordentlig løn på arbejdsmarkedet. I har sikret rettigheder over for arbejdsgiver. Og I har sikret, at hvis man falder ved siden af, så får man også hjælp. Nu
Skulle I så tro, at ungdommen ville takke for jeres indsats, kæmpe videre, bygge videre på det samfund, som en generation har skabt? Men sådan er det desværre ikke i øjeblikket. For i ungdommen i øjeblikket, der kører man Uber. Man melder sig åbenbart ind i Liberal Alliance og flyver med Ryanair. Ungdommen tænker på A-kassen som en personlig forsikring, ikke som en erkendelse af, at arbejderklassen bliver nødt til at gå sammen. Ungdommen tænker på andelsforeninger som billig bolig frem for at komme hinanden nær og skabe et alsidigt boligmarked. For ungdommen er Ryanair og Uber transportmidler, der gør livet nemmere. Ikke samfundsundergraven og dybt skadelige forretninger, som de er. Ungdommen nu til dags, tror jeg, man selv som 22-årig nogle gange får lyst til at sige og sukke over. Esben Lunde, der i sin korte tid som uddannelses- og forskningsminister, bedst huskes for, at han mente, at uddannelserne de var kornfede. Og derfor kunne de jo sagtens uden problemer effektivisere sig selv for den her nette regning på 10 milliarder kroner over 4 år. Og som dernæst også lige noget at erklære på sin Facebook, inden han blev miljøminister, at alle grønne partier og grønne organisationer, det var miljøtyranner. Og det kan jo godt friste til en joke, hvem det egentlig er, der er de sande, kornfede miljøtyranner. Jeg tror nu alligevel, der er lidt flere hos Venstre, end så mange andre steder. Men det er jo bare ikke rigtigt til at joke af, fordi det er jo lidt for alvorligt for Danmark, at vi har fået en regering, der så åbenlyst er ligeglad med at investere i lige præcis det, der skaber Danmarks fremtid. Vores viden, moderne produktionsvirksomheder inden for sundhed, teknologi, klima og godt håndværk, uundværlige sygeplejersker, lærere, pædagoger, politibetjente, socialrådgivere, social- og sundhedsassistenter, de mange andre dygtige medarbejdere i den offentlige sektor, der hver dag er med til at skabe og udvikle det Danmark. Vi skal tænke på, og vi skal huske, hvor meget vi har at vinde, hvis vi insisterer på at stå sammen. Hvis vi insisterer på solidaritet, på bæredygtigheden og på tillid til hinanden. Vi skal huske på, hvor stærke vi kan blive, hver især, når vi står sammen. Vi skal ikke rive ned, vi skal bygge op. Og frem for alt, så skal vi nægte at opgive hinanden. Rigtig god 1. maj. Taler også skulle. Du skal til Farum. Du kan hilse dig ind og sige, at vi mobiliserer til 12. maj her for fuld kraft. Og jeg kan ønske dem held og lykke med deres aktiviteter derinde også. Så er det ellers ved at være til.